Jeg står her med Peter Christoffersen, som er trænerleder på fodboldskolen i år for DBU's fodboldskole i Køge Boldklub. Peter, allerførst, hvor lang tid er det, I har fodboldskole i Køge Boldklub? Vi kører på 18. år nu, så det er en succes, vi gentager år efter år. Vi har ca. 250 børn fordelt på 16 grupper, så det giver ca. 16 per gruppe. Det er en af de større fodboldskoler, så vi er stolte af, at vi kan få det til at løbe rundt. De er fra 8 til 14, men det er primært omkring 10-12 års alderen. Dem har vi rigtig mange af, men de andre er selvfølgelig meget, meget velkommen. De starter kl. 9 hver formiddag. Der starter vi, går trænerne i gang, møder sig på banerne, og så holder vi en frokostpause ved middagstid. Og så ved 15, cirka kl. 15, der stopper det igen. Og det kører vi hele ugen, mandag til fredag. Det er nogle lange dage, og med det gode vejr, vi har her, så kan det blive en rigtig lang dag. Men trænerne er gode til at lave nogle pauser, lave nogle sjove aktiviteter i pauserne, få dem ind i skygge og få dem givet en masse drik, så det går fint. Vi har rekrutteret en masse af vores egne yndlingsspillere til at komme ud og være træner. De har været assistenter en 3-4 år på skolen, mange af dem, så de kender fodboldskolen, de ved, hvad det går ud på, og de er meget engagerede. Udover det, så har vi så krydret med nogle af de lidt ældre trænere, som både dem, der er fra klubben, men vi har også mange, der kommer udefra. Så det er ikke kun køgefolk, man møder på fodboldskolen. Vi har nogle, der kommer helt fra Tostrup, Kirke Hyllinge, og en enkelt helt fra Jylland af, så der er lidt over det hele. Så du mener måske, det er en god kombination, det her med forholdsvis unge arbejdskraft, og så videre, det krydrer med lidt rutine? Ja, jeg mener godt, de unge, de kan lære lidt af de ældre herude, så det skader ikke. Og så altså de unge mennesker, der er her på fodboldskolen i sådan en uge her, hvad får de ud af det rent fodboldmæssigt? Altså, der er lavet et program for DBU, hvor der er nogle forskellige temaer, vi følger. Noget med driblinger og finter, forskellige ting, koordination. Og de ting, dem skal trænerne så komme igennem i løbet af ugen. Så det er ikke ren børnepasning. Det er et spørgsmål om, at de kommer igennem en masse forskellige ting, og forhåbentlig så tager de både en masse kammeratskab med herfra, men også at de føler, at de har lært noget rent fodboldmæssigt herfra. Om torsdagen der får de udleveret et spildragt i Bordeaux, eller landsholds Bordeaux-farve, med både shorts og t-shirt og sokker. Og så får de taget billeder om eftermiddagen. Der kommer fotografer herud, som tager billeder, og så kan alle købe senere. Det bliver tilsendt til dem. Og hvad er så din helhedsvurdering her til sidst af fodboldskolen i Køge i år? Går det godt? Jamen indtil videre går det fremragende. Vi har kun haft fat i lægetasken en enkelt gang med en enkelt, der havde fået et lille sår, så det er ingenting. Og alle virker glade og tilfreds. Vi har ikke haft nogen klager, så indtil videre synes vi, det er gået fremragende. Vejret er med os. Der plejer at være lidt sjov og spas om fredagen med, at der bliver arrangeret nogle ting, hvor der kommer lidt vandkamp og lidt. Det kan ikke udelukkes. Specielt med det vejr her, så bliver det næsten sikkert. Jeg ønsker i hvert fald fortsat held og lykke med fodboldskolen. Tak skal du have.